Velkommen til Ældre TV. I dag er vi på Assistens Kirkegård, og det er vi sammen med Martin Butz. Og Martin, han er et menneske, der har en diagnose. Ja. Hvad vil det sige at have en diagnose, Martin? Altså, jeg synes jo, det er en stor fordel at have en diagnose, ja. Om man så må sige. Altså, jeg er maniodepressiv. Ja. Så, og det fandt jeg ud af ret tidligt, og det er altså meget... Det er jeg meget tilfreds med. Ja, fordi hvis man nu har nogle tendenser i den retning, så er det jo farligt, hvis man ikke selv er klar over det, eller vil erkende, at man har det. Ja. Så du var tidlig ude og vidste, at der var noget her, ja. Du passede på. Ja. Hvad gør du så? Altså, så er du i behandling, ikke? Så er jeg i behandling. Men det har jo så været i enormt mange år nu. Ja. Og i starten var det ikke så nemt, som det blev efterhånden. Nej. Jeg har lært enormt meget. Ja, du har vel lært at leve med din sygdom. Ja, det er det. Ja. Men tror du, det er et problem for mange mennesker at erkende, at der er noget, de skal forholde sig til? Ja, det tror jeg, at der er mange, der ikke er interesseret i at ligesom få det der stempel på sig, ikke? Jamen, det forstår man jo godt, altså, fordi det er sådan en sygdomsgørelse, som de måske ikke selv oplever. Ja. Men hvordan skete det for dit eget vedkommende? Altså, hvornår blev du egentlig klar over, at du havde nogle ting, du skulle forholde dig til der? Altså, det kom enormt pludseligt og altså sådan med et brag, faktisk. Brag lige fra? Ja, fordi jeg var på arbejde på et reklamebureau, jeg havde sammen med nogle andre. Ja. Så skulle vi hjem, ja. Og så gik vi hver til sit, og jeg gik over Langebro, fordi jeg boede på det tidspunkt over på Bryggen. Du boede over på Bryggen, ja, det kan jeg godt Og så midt på Langebro, så sagde jeg bare bange. Altså. Midt på Langebro, så ja. Okay, det var noget særligt rart. Nej, men så gik jeg hjem til min lejlighed, og jeg havde en aftale med en pige, der var der. Ja. Så gik jeg op ad trapperne, ligesom, ikke? Ja. Og så for hver etage, jeg gik op, blev det ligesom en 100 år ældre, det hele. Ja, det altså, være så det vil sige, at da jeg var nået op til min egen lejlighed, der var jeg i 1600 eller andet, ikke? Ja, gud, det vidste jeg. Vidste ikke, det var sådan, det var min fornemmelse i hvert fald. Men og så var der låst, og jeg kunne ikke finde mine nøgler, og så stak jeg bare armen ind igennem døren. Altså, når du må have haft noget glas i døren, ikke? Jo, men der sad også en plade. Ja. Men du havde pludselig kræfter til det? Jeg havde nogle kræfter, jeg ikke ellers havde. Gjorde det dig ikke ret bange, altså? Det gjorde mere hende bange, som sad derinde. Hun var nok blevet overrasket. Ja. Hun blev meget overrasket og ringede straks til kommunehospitalet, hvor de så kom efter mig. Ja. I en taxa. Det var da sådan rimelig resolut fra hende side. Ja, men hun havde prøvet det før, tror jeg. Nå. Altså, hun vidste har godt, haft nogle veninder, som også er syge. Så blev du indlagt på kommunehospitalet? Ja, så blev jeg indlagt på den lukkede afdeling for kommunehospitalet. Hvor jeg så var et halvt år. Og du var et helt halvt år? Ja, det var. Og du var jo selv at besøge mig, skal jeg huske. Ja, men jeg var ikke klar over, at du var der et halvt år. Ja, det var jeg. Og hvordan behandlede de dig der, synes du? Jamen altså, jeg var så syg, så de blev nødt til at skyde en masse cyanase i mig og lægge mig i bælte og sådan noget. Jeg kan godt huske, du var ret sådan langt væk og svær at kommunikere. Ja, ja. Jeg var ikke klar over, at de lagde dig i bælte også. Jo, det gjorde de også på, altså ære til. Var det ikke meget ubehageligt? Jo, det var meget ubehageligt, fordi det hele kørte videre ind i hovedet på mig. Ja, selvom kroppen var fast. Selvom jeg var helt låst fast, ikke? På alle mulige måder. Men det der cyanase, de gav dig, gav det dig ikke nogen ro eller noget som helst? Nej, det gjorde, at min krop ikke kunne det, jeg bad den om. Nå. Men det kørte stadigvæk vildt op i hovedet. Fandt de så ud af, at... At forandre på behandling, altså give dig nogle andre typer medicin? Jamen, det er det. Først så skulle de behandle min totale langt ude psykose og mani, ikke? Ja. Og det gjorde de så ved at give mig noget antipsykotisk medicin og,
og sådan. Altså det, man forstod med psykofarmika i gamle dage. Ja, og så, så blev jeg så de udredede, eller hvad man skal kalde det, min situation, ikke? Altså de snakkede med min mor og min far, og dem, de kunne komme til at snakke med, for at finde ud af, hvad fanden jeg egentlig fejlede. Vil din, altså bakke din familie op om den behandling, som hospitalet foreslog? Ja, det gjorde de. Det gjorde de. Og det var godt, de gjorde det, kan man sige. Ja, fordi ellers så havde du også været i en eller anden konfliktsituation. Selvom det var ubehageligt og på alle mulige måder, ikke? Ja. Rædselsfuldt. Ja. Så var det godt, at det blev gjort, kan jeg sige nu. Ja. Altså, da jeg var i det, der virkede det som et kæmpe overgreb, ikke? Ja. Ja, det jeg ikke kan lade være med at fortælle mig, det må gøre. Jamen, det gjorde det selvfølgelig. Men altså, det, når man ser tilbage på det, så var det jo det, de skulle gøre. Det gjorde det. Det var det rigtige at gøre, synes du? Ja, det de kunne på det tidspunkt. Ikke? Det er mange år siden nu. Ja, det er det. Men så har du jo ligesom fået forandret og ligesom stillet på noget af den medicin, de har givet dig siden. Ikke? Ja. Og har vel også selv evnet ligesom at administrere det. Det er en kæmpe fordel selv at være herre over situationen. Ja, fordi det næste, jeg egentlig gerne vil spørge dig om, det er det der med, at kræver det ikke et rigtig godt samarbejde mellem ens læge og så også ens selv som patient, for ligesom at man også går ind, synes man anerkender, jo, at det, som lægen foreslår, er altså det første, man kan bruge. Det første, der er enormt vigtigt, det er, at man er enig i den diagnosen. Ikke? Ja. Altså, hvis man ikke er enig med lægerne i diagnosen, så er man for skideren. Ja, det er man, for der er sgu ikke så meget andet. Men hvis man er enig med dem, så er der noget konstruktivt at gøre, ikke? Ja. Men det har jo også nogle konsekvenser for ens krop, altså nogle negative konsekvenser, at man spiser alt den medicin. Ja, det er det selvfølgelig. Der er bivirkninger ved alt. Ja. Al medicinen, ikke? Har du sådan formået at lære at leve med det, altså sådan at du kan holde det i balance, sådan at det ikke sådan, er du okay oppe i hovedet, men så kroppen har det til gengæld af helvede til måske? Nej, altså jeg er blevet godt behandlet. Altså, ja. Jeg skal ikke bruge så meget medicin, fordi jeg er med på det, ikke? Altså, nej, det er det gode ved det. Hvis nu jeg ikke er med på det, så tror jeg faktisk, at man bliver nødt til at give mig mere medicin. Ja. Altså også medicin til ligesom at overkomme din modstand i virkeligheden? Og det ved jeg ikke, om man kan sige, men ja, måske. Altså, men det kan jeg jo ikke vide, eftersom jeg hele tiden har været med i det. Du har været medspiller. Jeg føler ikke, at det er noget, nogen bare har gjort ved mig. Nej, men altså, du har nok oprindeligt følt, at det var et overgreb, ikke? Jamen i starten så virkede det sådan, ikke? Men det var det jo ikke, altså, når jeg tænker tilbage på det. Nej. Men hvis nu man ikke som dig ligesom når frem til den erkendelse, at det var det rigtige, der blev gjort, så må det jo være fantastisk frygteligt svært. Ja. Fordi man føler, at man bliver, altså, at man bliver også undertrykt af lægerne og det hele. De er alle sammen imod. Ja. Og det er det. Altså for rigtig mange mennesker er det meget, meget svært. Ja, det er jeg også bange for, det er det. Fordi de kæmper imod ligesom til det sidste. Ikke? Ja. Altså. Og nogle har det så svært, så de begår selvmord. Ikke? Altså, ja, det er der rigtig mange, der gør det. De kan ikke klare det. Nej. Og så tænker jeg også på alle de mennesker, som i virkeligheden går rundt og måske har brug for at få stillet en diagnose, men slet ikke betragter sig selv som syge. Ja. Men bare har for eksempel store misbrug af enten spiritus eller alt muligt andet, ja, ja, for at dulme den ting, som de måske burde forholde sig til direkte. Ja.